der ser sådan her ud. Der hedder den altså Faktor 80, og det er hver evig eneste dag, og det er selv i skyggen, og det er selv om aftenen, og det er mørkt. Myggene hader også rødhåret. Så er I ikke søde, mine damer og herrer, og giv en kæmpe stor hånd til Esbjerg Energy's Sune Juhlmann. Han kommer her. Værsgo, Sune. Tak. Jeg har jo fået æren af at overrække prisen til byens foreningsliv, og jeg synes, at vi skal give stor hånd til alle foreninger rundt omkring i hele Esbjerg. De gør et kæmpe stykke arbejde, og ja, de nominerede er. Ommes e-sports. Recovery Bulls. Esbjerg Ishockey Klub. Nå, Sune. Må jeg lige kigge? Kan du sige noget, inden du siger noget? Hvad siger du, når du ser det der, tænker du? Jamen, det gør mig lidt stolt, det vil jeg sige. Ja. Fordi at vinderen er Esbjerg Ishockey Klub. Esbjerg Ishockey Klub, mine damer og herrer. Giver dig en lov, tager du sammen med mig i skoven. Og din mor, hun siger ja, ja. Så bliver der fugle sang for oven. Ind og spørg, de vil ikke sige nej, nej, for de store. Tillykke. Tak. Tillykke. Tak. Tak, de her. Spiller du ishockey til daglig? Nej, men jeg har nogle drenge, der gør det. Modtaget. Og spiller du ishockey til daglig? Nej, ikke mere. Ikke mere. Men I er repræsentanter for Esbjerg og Ishockey Klub, og I skal være så søde og velkommen til at give en takketale. Værsgo. Jeg vil gerne lige sige tusind tak til dem, der har stemt på os, og alle de frivillige, der laver et kæmpe stykke arbejde i SBS og Klub. Vi udvider hele tiden med unge børn og forældre, der kommer ind. Det er et kæmpe forældrearbejde, der ligger bag alt det her. Og nu står vi snart med en stor ny hal, og SBN, de præsterer gode resultater. Så skal vi lige prøve at sige... Hvem var det, der vandt i dag? Det var den fra SBN! Hey, hey, hey!